Det er en stor glæde for mig at præsentere Vital, som er et redskab til udvikling af menigheden. Vital består af tre heldags workshop, hvor der til hver workshop er udarbejdet en fyldig brugermanual, som hver eneste deltager i workshoppen får udleveret, og det er også i den her manual, man finder de væsentlige emner, som menigheden kan arbejde med imellem de tre workshops. Første workshop, som jeg står med her, hedder Fakta, og det er her, hvor vi taler om, hvad det er, vi oplever i vores egen menighed. Hvad er det, vi tænker, når vi tænker på vores menighed, og hvordan er vores vurdering af vores menighedssituation nu? Den anden workshop, der er emnet forandring, og det er der, hvor vi skal tale om, hvad er det for forandringer, vi gerne vil se i vores menighed. Den tredje workshop har temaet fremdrift, og det er her, hvor vi skal lægge de konkrete planer og strategier for, hvad det er, vi ønsker i vores menighed fremover. Der vil være en vital konsulent tilknyttet menigheden i hele det toårige forløb, vi taler om, som vil være med på de tre workshops, og også imellem workshops vil samarbejde med den lokale menighed. I menigheden etablerer man et vital team, som vil være den gruppe af personer, der i samarbejde med menighedens ledelse og i samarbejde med vital konsulenten skal arbejde med de emner, vi ønsker at arbejde med i menigheden igennem hele forløbet. Hej, jeg hedder Svend Jensen. Tak for anledningen til at dele mine og vores erfaringer med Vital med jer. Som præst i din frikirke i Haderslev har jeg været en del af Vital-forløbet i menigheden. Og nu er jeg sammen med John Nielsen og Ruth Silvik med til at formidle Vital ud til andre menigheder i Missionsforbundet og ud til baptistmenigheder. Alle menigheder kan have gavn af Vital, både store og små menigheder. Det skal dog siges, at menigheden skal ønske en forandring, ellers giver det ikke nogen mening at være med i Vital, fordi det er selve det, der er kernen i Vital. Det er at være i en proces, hvor der skabes en forandring i menigheden. Og hvad skal forandringen gå ud på? Ja, det kan være lige fra det, at menighedens eksistens kan være truet. Det kan også være, at der er en del af menighedens arbejde, som trænger til en fornyelse. Der kan være kulturen i en menighed, man ønsker at arbejde med, eller missionen, eller det kan være en konkret arbejdsgren eller noget i menigheden, så man siger, det her, det vil vi gerne se en forandring på. Så kan det være godt at være med i Vital. Det gode ved Vital er også, at den lokale menighed får hjælp udefra. Mange gange så er det rigtig, rigtig gavnligt at have andre til at se på sig selv og sin situation, for at kunne få øje på noget af det, man ikke selv kan få øje på i det daglige. Det vigtigste ved Vital er, at man tænker på materialet og selve ideen bag ved materialet som andet end et koncept til at forny menigheden. Vital er en tanke om at lade os forstå menigheden på en ny måde, en tanke om at lade os snakke sammen om menigheden på en ny måde, og lade os sætte ord på de gode og de svære ting i menigheden, uden at det handler om, at nogen har ret, eller nogen skal bestemme igennem de ting, der bliver sagt. Er det her så bare ikke et nyt koncept i den lange, lange række af forskellige måder, vi har arbejdet på igennem de seneste årtier, og så uden at det sådan helt har gjort en stor forandring? Vital er ikke et nyt koncept. Her kommer ingen udefra og fortæller menigheden, hvad det nu skal til for, at man er den rette menighed. Men selve temaet og emnet for at være en del af Vital, det er menigheden selv. Vi ved selv, hvordan det står til i vores menighed, og vi skal selv tale sammen om, hvad det er, vi ønsker af forandring i vores egen menighed. Så Vital er ikke et nyt koncept, det er et redskab til at lære menigheden at tale sammen, både om, hvem vi er nu, og hvem vi ønsker at være i fremtiden. Som en opfordring og udfordring til alle, der har lyst til at gå ind i det her, det er at gå ind i det med et åbent sind. Gå ind i det med en tanke om, at det handler ikke om at få ret, men det handler om, at alle har ret til at tale. Alle har ret til at komme med deres tankesyn på menigheden. Og det er også noget af det, som materialet vil få frem igennem den periode, man arbejder med det. Jeg vil gerne invitere jer til at tage kontakt til mig,
og så tale med mig om, hvorvidt Vital skulle være noget for jer. I kan indbyde mig til en samtale, og det kan foregå både over telefon, eller jeg kan komme og aflægge jer et besøg, og være med til at afdække mulighederne for, at Vital lige netop er noget for jer. Baptistkirken i Danmark har gjort det muligt at tilbyde det her til menighederne i samarbejde med Missionsforbundet. Der er både afsat økonomiske midler og også ressourcer fra dygtige medarbejdere til at kunne lede de her workshops og til at følge op mellem workshopsene i den enkelte menighed. Så jeg håber, at der er menigheder, der ønsker at gøre brug af det her. For det vi ønsker, det er, at vi ønsker menigheder i udvikling, levende menigheder, menigheder, der vil arbejde med sig selv og vil have fokus på, hvad det er, Jesus kalder os til, hvad det er, Jesus ønsker, vi skal gøre som menighed. Så herfra skal i hvert fald lyde en helt klar anbefaling af at sætte den proces i gang i menigheden. Det kan godt være, at den kommer til at se forskellig ud fra menighed til menighed, selvom det er det samme materiale, vi bruger. Men for mig er det bare den helt store styrke ved det her materiale, at det ikke er et færdig form, men det er en måde, hvor vi kommer til at ændre kulturen og tanken og måden, vi taler om menighed på.